Halløj folkens, og velkommen til en forklaringsvideo. Grunden til, at jeg ikke har uploadet en amnesivideo i dag. Fordi der, det skete med min computer i går. Ja. Yeah. Eller, det i går, det var i forgårs. Jeg kan ikke lige huske, hvornår det var. Min computer lider af overophedning, og jeg har også gamle grafikkort driver. Den her besked er optaget efter, så derfor ser jeg bare på footage. Men prøv at se vandet. Det er jo latterligt. Ej, jeg må løse. Men det er så grunden. Det er så lige den fejl, jeg har med min computer lige nu. Den bugger lidt ud. Ej, det er forfærdeligt. Prøv at se alle linjerne i himlen, der bare ikke skulle være der. Halve bloks overalt. Åh, det er forfærdeligt. Nå, jeg har fået ordnet fejlen på nuværende tidspunkt. Og det var, som sagt, gamle driver og overophedning. Åh, det er forfærdeligt. Alle bloksene bare ikke kan være hele. Prøv at se, så går den bare nedad, den blok. Wow. Det er altså underligt at se. Og tænk på, at det er det Minecraft, hvor alt burde være firkanter. Så det er bare forfærdeligt. Og prøv at se de blade der. Hvordan de bare er bugget ud. Og pumpen også bare helt død. Og det loks toppe, jeg kunne se der. Og det går ondt at se på. Alt vandet, prøv at se alt vandet. Og prøv at se, man kan bare x-ray med det her, på den her måde. Du kan se alt, hvad der foregår nedenunder. Nå, men det her, det er min testverden, jeg er inde i. Jeg skulle bare ind for at teste en maskine. Den maskine, jeg aldrig fundet fik sat op, tror jeg. Nej, jeg fik den aldrig sat op. På grund af, at den døde lige før. Det skulle være lige der, hvor man lige der, hvor lige kiggede. Ej, det gør ondt at se på. Åh, hvor er det forfærdeligt.